Julie har netop afholdt sin første konference. Hun har en formodning om, at det er gået godt, men kan hun være sikker på det? Hvordan ved hun, om deltagerne var glade? Hvordan kan hun dokumentere, at konferencen har været en god investering? Løsningen er evaluering. Evaluering giver dig mulighed for at få direkte feedback fra deltagerne og svar på, om din konference var en succes. Conference Care giver dig derfor 3 tips til din næste evaluering. Tip 1. Sørg for, at dit evalueringsskema er relevant og holder fokus på det, du reelt har brug for at vide. Der er ingen, der bryder sig om et 25 sider langt skema, der tager en halv dag at udfylde. Tip 2. Evaluer, mens dine deltagere stadig husker, hvad der er sket på din konference. Vent aldrig mere end en dag fra din konference sluttede, så er du sikker på at få de mest relevante besvarelser. Tip 3. Det er nemt at evaluere, især hvis du gør det digitalt. Gennem Tribus kan du nemt oprette og sende et evalueringsskema ud via sms eller e-mail direkte til dine deltageres smartphones. Vi håber, at du med disse tips kan evaluere bedre til dit næste arrangement, og derved finde ud af, om din konference skabte værdi og var investering værd, både på det forretningsmæssige og personlige plan. Conference Care har allerede hjulpet mange virksomheder med at planlægge succesfulde møder og konferencer, og vi kan også hjælpe dig. Kontakt os for en uforpligtende snak om udfordringerne ved din næste konference. Vi glæder os til at møde dig.